Hej og velkommen. Det her det er en lidt spontan vlog. Det var ikke meningen, jeg skulle vlogge i dag. Men vi har lige fået en idé om at pakke nogle madpakker og nogle snacks. Og så hente børnene i vuggestuen og overraske dem med, at vi tager på en naturlegeplads og hygger der hele dagen og spiser aftensmad der. Og så tænkte jeg, så var det en skide god idé at vlogge det. Og jeg håber, I har lyst til at kigge med. De sidste vlogs, jeg har lavet, der har det jo været sådan, hvor der er sket en hel masse. Og der har været sådan et tema, noget fødselsdag, altså vi har bare sgu mange ting. Så der har ligesom været meget at vlogge. Men vi laver jo ikke noget hele tiden, og det er også derfor, at det er spontant, jeg vlogger i dag. Og sådan, altså hvis jeg skulle kunne lægge flere videoer op, så er jeg i hvert fald også nødt til at lave sådan nogle stille og rolige, almindelige dage som dem her. Men jeg ved ikke, om det er noget, jeg har lyst til at se. Jeg synes selv, det er nogle gange ret hyggeligt at se sådan nogle helt nede på jorden vlogs, hvor det bare er folk bare er derhjemme og sådan noget. Men hvis I godt kan lide sådan nogle almindelige videoer som den her, så må jeg meget gerne smide et like. Så vil det i hvert fald betyde, at jeg kunne lægge en del flere videoer op, end jeg gør lige nu. Og så skal I selvfølgelig huske at få subscribet på vores kanal, hvis I ikke gør det i forvejen. Og der er kommet mange nye til på det sidste, det er vi rigtig glade for. Velkommen til jer, og til jer gamle. I ved godt, jeg vil mere. Hvad så, skoledreng? Skal du starte skole i morgen, eller hvad? Yes! Glæder du dig? Ja. Så i dag holder vi fri? I dag skal vi have madpakke. På picnic? Ja, vi er... Picnic! Madpakke til i morgen. Stor, jeg skal have sådan en stor madpakke med. Ahi! Maja! Hvad er det? Maja! Hallo! Maja! Hvad er det, Natasha, hun siger, vi er? Mus! Nej. Der er fællesang i ghettoen. Hvad er det vi er? Hyggemus. Nej, mosse. Mosse. Hyggemus. Fordi jeg er mus og fjes. Hvad skal vi have med på vores picnic, Bobsi? Sandwich. Ja, men hvad mere? Tunsalat. Chokoladekiks. Kiks. Ja. Og vi tager lige en Coca-Cola, ikke? 3 kroner. Zero. Cool. Ja. Nå, men vi har tænkt os at lave trekant sandwich med kylling. Henrik har også købt tunsalat til skinke, men det er vist til hans madpakke i morgen. Så tager vi nogle kikser med chokolade og nogle studenterbrød. Og så tager vi juice og sodavand og vand og kaffe med. Boom. Boom. Vi er klar. Hvad er det for en vogn? Åh, oh, der var lige en vogn. Hvordan? Så tør vi at hente boys. Vi tør ud at hente boys. What's up, baby? Hi boys. Hey, jeg vil gerne høre musik. Ja, men vi skal nok høre musik. Vi sætter musik på nu. Er I klar på at tage på en picnic-tur? På en legeplads? Så laver han bare thumbs up. Det er godt, det tager sig med jazz. Okay, vi kører. Nøj, hvor er det hyggeligt. Virkelig lækkert. Lækker kiks. Godt fedtet ind. Ah, kaffepause. Er det lækkert, Bobben? Det var en god idé, jeg fik. Du fik. Du ville til Balkan. Nej. Ja, så kan vi lege. Er det kan nok holde plads? Ja. Go! Woohoo! Man skal i hvert fald ikke veje meget mere, fordi så kommer man jorden. Ja, ja. Det er maks 60 kilo. Skal lille manden prøve? Ja. Woohoo! Forsigtigt! En. 2, 3, det er sjovt nok at være på legepladsen, men jeg er ikke så god til gynger og sådan noget. Jeg kan ikke komme op på vand. Jeg er tung i røven. Jeg bliver sådan lidt rundtørstet og lidt skidt. Klarer den? Jeg klarer den. Kalder du på Adam? Skal jeg komme? Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. På noget tid siden, så lavede jeg en video om, at vi ikke havde vores børn med mere, fordi jeg godt ligesom ville skjule deres identitet. Jeg vidste ikke helt, hvordan jeg så skulle filme det, sådan, så vi stadig kunne vise, at det var en familiekanal og sådan. På det sidste kan I måske sådan
se, at de er lidt med. Jeg har fundet en mellemvej, fordi jeg synes stadig, at det er virkelig svært at vise mit liv, uden at vise de ting, jeg laver med børnene, for de er jo nærmest mit liv. Men nu har jeg ligesom fundet den her middelvej, hvor de kan være lidt med, men jeg prøver stadig sådan at undgå at vise sådan deres ansigter og sådan. Man kan stadig ligesom få en idé om, hvad det er, vi sådan laver som familie og sådan noget. Og så er det jo så bare inde på Instagram, at vi poster lidt mere med dem. Fordi som jeg har fortalt før, så har jeg ligesom... Man kan godt følge mig på Instagram, men jeg skal godkende alle. Vi får lige sandwich. Adam han sidder over i huset og spiser sin sandwich. Guff. Og uden kommer vipserne. Altid. Always. Det er vores friends. Vi kan lige så godt blive venner med dem. Det stiffer. Nu bliver det regnvejr. Red maden! Men så er det hyggeligt, der er sådan en shelter herinde, vi kan sidde og spise. Ja, det er, vi vidste, at den kunne komme. Ja, ja. Så er vi foran shelter. Men det er jo ikke koldt. Så er vi kommet hjem, og drengene er i bad. Jeg tror lidt, de har været så beskidte i deres liv. Er der nogen af jer, der skal på Wonder Festival? Jeg overvejer lidt, om jeg skal tage afsted om fredagen måske. Jeg ved ikke, om I kender det, men om fredagen kommer der i hvert fald Minds of 99. Mig og Henrik ville oprindeligt gerne have været afsted sammen, men det kunne ikke lade sig gøre med børnepasning. Og så sagde han, at jeg bare kunne tage afsted, hvis det var. Jeg ved det ikke, nu får vi se. Og så har jeg faktisk fået lavet min negle i dag. De er blevet en del kortere, end de plejer, men det er stadig bare akryl, jeg har på. Og selvom jeg ikke var meget for det, så var jeg nødt til at være min negle dag utro, fordi at... Der bliver lavet vildt. Fordi at grunden til, at de blev så korte, det var fordi, at den sidste tid, jeg havde, der var jeg nødt til at aflyse, og så gik der meget lang tid, før jeg kunne få en ny tid. De lignede pis. Altså, jeg kunne ikke vente så længe, så jeg var nødt til at få dem lavet et andet sted. Og det er jo også fint nok, det blev det samme resultat. Men så var jeg i hvert fald bare nødt til at få dem gjort helt korte. Anyway, de vokser ud igen, det er bare negle. Hvad kræver du? Jeg kører ud i den anden ringe, for jeg vil have dumme snacks. En robot. Okay. Jeg har ikke nogen car mount. Og det her, det er sådan en. Kan I stå der? Det prøver vi. Ja, altså vi har puttet børn. Og som I lige hørte, så craver vi nu, selvom vi har spist chokoladekiks og sådan noget. Og jeg har tænkt mig at tage bil og køre ud i en anden Rema, selvom vi har en liggende lige herovre. Fordi at jeg bare vil have nogle specielle dumle snacks, som man bare ikke sådan altid lige kan få. Jeg så for en uge siden, man kunne få dem der. I skal seriøst smage dem, hvis I ikke allerede har smagt dem. De er virkelig, virkelig gode. Det er med sådan noget knas. Og jeg græder nok lidt, hvis de ikke har dem med. Altså, smiler, så på. Er det her et tegn? Det tror jeg nok, det er. Yes. Det er dem her. Det er ikke de originale. Der er altså sådan noget knas i, de er virkelig, virkelig gode. Hallo, jeg er meget tæt på at ramme 10.000 subscribers. Så kunne vi lige hjælpe mig? Det er en milepæl, som jeg virkelig glæder mig til at nå. Jeg har placeret mig på mit køkkengulv og spiser dumme snack. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave i aften. Henrik, han er gået i gang med en film. Og jeg har ikke set med fra start, så den gider jeg ikke se. Jeg har redigeret det meste af den her video. Jeg har set min serie færdig. Jeg ser Handmaid's Tale og Euphoria og Big Little Lies. Og Handmaid's Tale er snart slut. Der er ikke flere afsnit. Hvis I har nogle gode serier, jeg kan gå i gang med på HBO, så skriv til mig i DM på Instagram, for man kan ikke kommentere på mine videoer. Nu kunne jeg jo gå i gang med at spille mit spil. Jeg er den sygeste nørd. Det er derfor, jeg ikke spiller sådan noget her, fordi jeg kommer til at blive afhængig af det. Jeg har aldrig nogensinde spillet et spil på mobilen. Det her, det jeg er bare blevet fanget. Jeg er nødt til level 70 siden sidst, og jeg har fået bygget min by og alt muligt. Det er cringe. Hov. Nye levels. Ej, men det er cringe, men det er meget god tidsfordriv. Men man har kun 5 liv ad gangen, og så går der flere timer, før man har liv igen, og jeg skal ikke være sådan en, der bruger penge på det. Så det kan jeg heller ikke, men det kan også være, at jeg bare skulle gå tidligt i seng. Jeg skal holde David hjemme fra vuggestue i morgen, fordi han skal have sin første, hvad hedder sådan noget, 1-årsvaccine. Og så skal jeg faktisk også ud og gøre klar, at Adam han starter i børnehave på mandag, det er virkelig stort, og så skal jeg ud og handle nogle ting, han skal have med og sådan noget. Han skal nok også have et eller andet med, han kan have sådan til afslutning i vuggestuen. Jeg vil sige farvel. Skal jeg lige sende den her? Jamen, jeg kan opdage noget sejt. Ja. Det er sjovt. Det er meget sejt, Bokken. Så jeg har skudt igennem det lille hul der. Det er flot.
Meget flot. Farvel. Ja, vi ses. Tak fordi I kiggede med. Det er rigtig godt. Hej hej.